Hvad? Ah, det var godt. Ja. Det er fordi, det er en herre, der sidder, en misundelig herre, der sidder ude og styrer billederne. Så tager vi til Karibien. Ja, Ik? Er det en æble? Nej. Hvad siger du? Det sagde jeg simpelthen ikke, for jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke se så langt. Der sidder en meget solbrændt mand. Der sidder en person. En person, ja, et rigtigt menneske. Og snakker i telefon på sin, på sin jolle. Ja. Ja. Var det ikke smart? Jo, det er da for smart i en telefonboks. En telefonboks, ja. Hold op, jeg skal altså virkelig have... Det har en skærm siddende helt over, man kan simpelthen ikke se så langt. Nå, men nu var det sommer. Det handler jo en lille smule om dit syn. Jeg tror, du siger, at det handler om alder. Men det var næste punkt på dagsordenen. Okay.